Smukt, både med musik og a cappella var det altså her, der er. Det danske hold har gjort det rigtig godt de senere år. Her har vi den danske opstilling med 3 ændringer i forhold til kampen i tirsdags i Göteborg. Nye på banen i dag. Matchvinderen fra Göteborg, men hørte i optakten, plejer at skifte meget. Det har de så ikke rigtig gjort i dag. Der er kun 2 udskiftninger i forhold til... Det er godt. Danskerne, det kan godt være, at de ikke har kommet frem til muligheder. Måske kommer det her. Ja, kommer indlægget i hvert fald, og så også... Ja, og igen i den her højre side. Den her gang er det Ville Geil, der kommer lidt længere op og får sat... Aflevering fra Stine Sandbæk finder god plads, har der. Og der er egentlig mange med fremme. Katrine Kyhl lægger den videre til Janni Thomsen. Stadigvæk selv i start 30'erne sæt modstander af med bolden. Synes det er godt lavet at deres egen kamp derude. Så vi nok også skal høre ud. Det er en nøglekamp. Også Italien taber de, jamen så er førstepladsen væk. Med al sandsynlighed. Godt erobret af Flø. Så der er jo frispark. Frispark her. Det kan godt være, hun får fat i bolden, men hun får altså også fat i Flø. Der. Ja, klart. Hvis ikke mere. Det har der. Ja, det gør det. Det bliver indlægget for Harder. Det var ikke rigtigt. Der er plads til Oliviero. Det er første gang, de får sat lidt sammen. Masset igen. Janni Thomsen sætter fart. Thøgersen kommer på højre kanten. Hurtig indlæg. Og masser af muligheder. Ville Geil. Til Pernille Harder. Lad os lige se den her. Janni Thomsen, der igen starter et angreb. Så kommer den her. Der har der... Ja, okay. Hun skal selvfølgelig forsøge. Så fuld koncentration, tak. Sandbæk hætter væk. Og heldigvis italienere i vejen for hinanden. Jensen med et dansk kontraangreb. De har Kyhl med på den anden side her. Katrine Kyhl. Tilbage til Janni Thomsen, så skal der snart afsluttes, og det gør der. På bolden i de her omstillinger, Janni Thomsen. God aflevering. Italien kan spille 3 ud af 4. Fremragende indenomsaflevering til den første store chance. Og der skal vi have den reddet på stregen. Kort hjørnesparks variant fra Italien. Og Tisgaard. Ud af bokse. Og til gengæld en fremragende returafslutning. Hun har lavet en skyld, men det er også, altså hun har bokset, og så hjælper overliggeren altså. Fint ramt det her, Sofia. Danmark bedst. Italien tættest på. Hold nu nede, Ballis. Se lige her. Ja, er tæt på. Men der er altså muligheder for at ramme Harder. Hun flakker sådan lidt rundt, går ud på venstrefløjen. Og så når... Og det bliver forsøg på mål. Og ikke mere i første halvleg. Danmark spillemæssigt til gengæld Italien med de bedste muligheder i en chance. Det er i vejen for hinanden. En Signe med mulighed for indlægget. Det ved de skæve det der. Og sikre hænder hos Freja Thisk. Ikke noget godt hjørnespark. Afsluttes, og det gør der også. Fint dansk hold. Mere luft under det den her gang. Her Sandbæk. Harder samler op. Stadig Kyhl. Afslutning. Tilbage til Janni Thomsen, så skal der så afsluttes. Hun forsøger sig her. Mangler selvfølgelig. Det skal hun finde med Ville Geil. Ja, det går hun ikke helt. Plads til Consorta. Og Ville Geil kommer hun forbi. Der. Rydder op til hjørnespark. Ja, jeg synes godt nok, de er sat på det her hjørnespark. Ja, en kombination fra italienerne. En dansk afslutning på bolden i de her omstillinger, Janni Thomsen. Det gør vel egentlig sådan set rigtigt at sætte det næste. Spiller. Gode kombinationer fra Italien. Det er fremragende det her. Offside. Flot. Prøv at se den her. Og den er der. Til det spil. Ja, den er der. Det er så faktisk Bøje. Først efter den her situation, hvor Danmark står og sover fuldstændig. Og det bliver et nyt hjørne. God bold for Lenzini. Og det er Vangsgaard ind i stedet for Ville Geil. Og det må betyde lidt ommøblering på det danske hold. Ja, det betyder det lidt. Mere end det halve nærmest. Nej, de kommer foran der. Ballis her. Hvor hun lige lidt for tidligt. Er i gang. Og Freja skal ud til den der Freja Thiesgaard. Kommer det også. Jeg kan lige nå med ind. Der er pause i Stockholm. Sverige mod Serbien 0-0.
Italien. Ja, altså det er lige præcis det. Tonchin, han kan være tilfreds med det.